Har du nogensinde set en actionfilm fra 80'erne eller 90'erne og tænkt, den riffel ser bare rigtig ud? Måske har du lagt mærke til de karakteristiske linjer, det robuste design og den ikoniske silhuet, der straks vækker minder om klassiske helte og intense actionscener. Disse rifler var ikke bare rekvisitter, de var en del af filmens sjæl, og de satte standarden for, hvordan en rigtig riffel skulle se ud på det store lærred. Hvis du har haft den tanke, har du sandsynligvis kigget på forfaderen til dagens emne, Bushmaster XM5A2 Retro. Denne riffel er en hyldest til fortiden, men samtidig et frisk pust i nutidens verden af moderne våben. Bushmaster har genoplevet en sand klassiker. Ikke bare endnu en sort riffel, men et stykke levende historie, der bringer os tættere på de originale AR-15-designs, som mange samlere og entusiaster har drømt om at eje. I en tid, hvor rifler ofte er pakket med avancerede gadgets, optik og elektronik, tilbyder XM5A2 en forfriskende enkelhed og autenticitet. Den står som en kontrast til de moderne trends og minder os om, at det grundlæggende håndværk stadig har sin plads. Med denne riffel bliver vi taget tilbage til en æra, hvor skytten stolede på sine egne evner, ikke på teknologi. Det handler om præcision, teknik og den rene oplevelse af at skyde uden distraktioner. For samlere og nye entusiaster er det en unik chance for at opleve AR-15-platformens rødder. Det er en mulighed for at mærke, hvordan det hele begyndte, og forstå, hvorfor denne platform har haft så stor indflydelse på både militær og civil skydesport. Hver eneste detalje, fra det faste bærehåndtag til den solide A2-kolbe, vækker minder og forbinder os med fortiden. Det er ikke bare nostalgi, det er en oplevelse af ægte håndværk og tidløs funktionalitet. I dag skal vi dykke dybere ned i historien, designet og betydningen bag denne retro-riffel. Vi undersøger, hvorfor netop denne model har fået et comeback, og hvad den betyder for både gamle og nye entusiaster. Så lad os sammen pakke historien ud, lag for lag, og opdage, hvad der gør Bushmaster XM5A2 Retro til noget helt særligt i en verden, hvor det klassiske igen er blevet moderne. For at forstå Bushmaster XM15A2 Retro, må vi skrue tiden tilbage til efter Vietnamkrigen. M16A2 blev udviklet i 80'erne med forbedringer som tykkere pibe og justerbare sigtemidler, og blev et ikon for det amerikanske militær. Bushmaster blev hurtigt kendt for at levere civile versioner, næsten identiske med militærets, til både borgere og politi. XM15-navnet signalerede robusthed og militærarv og blev synonym med pålidelighed. At eje en Bushmaster XM15A2 Retro er som at eje et stykke af AR-15'ens udvikling. Den er ikke bare en kopi, men en fortsættelse af en stolt tradition. Hver gang du løfter den, holder du et stykke håndgribelig historie. Det er derfor retro-modellen stadig fascinerer i dag. Det faste bærehåndtag definerer virkelig XM15A2's udseende. Det er ikke bare en praktisk detalje, men et ikonisk element, der straks vækker genkendelse hos både entusiaster og samlere. Når man ser det, ved man med det samme, hvilken type riffel man har med at gøre. I dag er vi vant til flade toppe og skinner, hvor optik og tilbehør kan monteres frit, men dengang var bærehåndtaget integreret og uundværligt. Det var en fast bestanddel af designet, og det satte sit præg på hele riflens silhuet. Det var ikke kun et spørgsmål om funktion, men også om stil og tradition. Bærehåndtaget gjorde riflen nem at transportere, især under længere marchture eller på skydebanen. Samtidig husede det bagerste sigtemiddel, som på A2-modellen kunne justeres for både afstand og vind. Det betød, at skytten hurtigt kunne tilpasse sig forskellige situationer, uden brug af ekstra værktøj. De klassiske justeringshjul gav skytten fuld kontrol over præcisionen. Hver klik på hjulet gav en tilfredsstillende mekanisk feedback, der gjorde det let at mærke, hvor meget man justerede. Det var en påmindelse om, at alt var mekanisk. Ingen elektronik, ingen batterier, kun ren teknik. Sigtelinjen er høj og intuitiv, hvilket gør det nemt at få et hurtigt og klart sigtebillede. Oplevelsen er ren mekanik. Ingen moderne hjælpemidler, kun skyttens øje og håndens stabilitet. Det kræver koncentration og øvelse af mestre. For purister er det netop pointen. Man tvinges til at mestre de grundlæggende færdigheder, som marksmanship bygger på. Det handler om teknik, disciplin og forståelse for våbnets mekanik. At skyde med jernsigtemidler er en kunst i sig selv. At ramme plet med jernsigtemidler giver en særlig stolthed.
Det er et bevis på, at man behersker sit håndværk, og at man kan stole på både sig selv og sit udstyr. Hver træffer føles som en personlig sejr. Bærehåndtaget er ikke bare en del af riflen, det er hjertet af dens identitet. Det er et symbol på en æra, hvor funktionalitet og enkelhed gik hånd i hånd. For mange er det selve essensen af AR-15-designet. Det symboliserer en tid, hvor skyttens evner var det vigtigste værktøj. I dag, hvor teknologi fylder mere og mere, minder det ikoniske bærehåndtag os om, at det stadig er mennesket bag riflen, der gør forskellen. Bushmaster XM15A2 Retro føles solid fra første øjeblik. Den er bygget af Sherpool 500 T6 aluminium og har en klassisk matsort anodisering, der beskytter mod slid. Piben er tykkere end tidligere modeller, forkromet indvendigt og afsluttet med den ikoniske A2 mundingsbremse for bedre kontrol. Kolben er fast, lavet af stærkt polymer, og pistolgrebet har en ergonomisk form for bedre greb. For skæftet er det klassiske runde design, der beskytter mod varme og føles godt i hånden. Indvendigt finder man det pålidelige Direct Impingement gassystem, simpelt, effektivt og gennemtestet. Hver del har en funktion, intet er overflødigt. Det er ingeniørkunst, bygget til at holde. Hvorfor er en riffel fra 80'erne pludselig populær igen? Svaret er nostalgi. For mange er A2-riflen billedet på en rigtig action-riffel, set i utallige film og forbundet med heltemod. For veteraner vækker den minder om tjenestetid og kammeratskab. Retrobølgen er også en modreaktion mod det konstante rejs efter nyt udstyr. Her får du enkelhed og fokus på det essentielle at skyde. Æstetikken spiller også ind. A2-designet er rent, harmonisk og tidløst. I en verden af overdesignede rifler står XM15A2 som et stykke klassisk industrielt design. Det er som et klassisk armbåndsur, funktionelt, men med sjæl og historie. Retro betyder ikke forældet, men klassisk og gennemprøvet. Derfor har XM15A2 fået et stærkt comeback. For samlere er Bushmaster XM15A2 Retro noget helt særligt. En limited edition, produceret i begrænset antal. Det skaber eksklusivitet og forventning om stigende værdi. Bushmaster har genskabt selv de mindste detaljer fra pibeprofil til markeringer for maksimal autenticitet. Mærket Bushmaster har stadig stor vægt i våbenverdenen, og denne model bærer det legendariske navn. Det er ikke en klon, men en officiel genudgivelse, som hvis Ford lavede en original Mustang igen. Timing er perfekt, retrobølgen er på sit højeste, og mange originale modeller er slidte eller dyre. Her får du klassisk æstetik og moderne pålidelighed i en pakke. Det gør den til et must-have for enhver seriøs samler. Når du placerer en XM15A2 ved siden af en moderne AR-15, får du et fascinerende indblik i 2 generationer af våbenudvikling, der står skulder ved skulder. Det er som at se fortid og nutid mødes på samme bord, hvor hver riffel fortæller sin egen historie om teknologi, filosofi og brug. Den moderne AR-15 er ikke bare en riffel, den er en platform, der kan tilpasses næsten uendeligt. Med skinner til montering af alt fra lygter og lasere til avanceret optik samt en justerbar kolbe, kan skytten skræddersy riflen til enhver opgave eller præference. Det er et værktøj, der kan formes efter brugerens behov, og det afspejler en tid, hvor fleksibilitet og modularitet er i højsædet. XM15A2 repræsenterer derimod en mere klassisk tilgang. Her er der faste sigtemøde, en fast kolbe og ingen mulighed for hurtigt at tilføje gadgets eller ekstra udstyr. Det er en riffel, der er tro mod sit oprindelige design, og som kræver, at skytten arbejder med det, der er, uden smarte hjælpemidler. Det betyder, at skytten må tilpasse sig riflen og virkelig mestre de grundlæggende færdigheder. Her er det teknik, fokus og disciplin, der tæller, og ikke hvor mange gadgets man kan montere. Vægten og balancen i XM15A2 føles mere neutral og afbalanceret, næsten som et helstøbt værktøj, der ligger naturligt i hånden. Den er enkel, men effektiv, og tvinger skytten til at stole på sine egne evner. Hvor den moderne AR-15 kan sammenlignes med en schweizerkniv, alsidig og klar til enhver situation, er XM15A2 som en specialiseret kognitiv. Enkel, men uovertruffen til sit formål. For dem, der ønsker at lære grundlæggende skydning, er XM15A2 ideel. Den giver en mere ren og uforstyrret oplevelse, hvor man virkelig kan fordybe sig i sportens kerne og mærke forbindelsen til tidligere generationer af skytter. I sidste ende handler det ikke om, hvilken riffel der er bedst. Begge modeller er produkter af deres tid,
formet af forskellige behov og teknologiske muligheder. De repræsenterer hver deres filosofi og tilgang til skydning. Valget mellem dem handler om formål og filosofi. Om du søger alsidighed og moderne funktioner, eller om du vil opleve skydning i sin mest grundlæggende og autentiske form. Selvom XM15A2 er amerikansk, har den også relevans i Danmark. For danske sportsskytter og samlere repræsenterer den et vigtigt stykke international våbenhistorie. At mestre klassiske jern-sættemidler er en udfordring, mange danske skytter sætter pris på. Under stram lovgivning bliver valget af våben vigtigt, og XM15A2 har både historie og unik kvalitet. Den skiller sig ud i enhver samling og er et samtaleemne blandt entusiaster. Mange danskere kender A2-designet fra film og nyheder, selvom det danske forsvar brugte andre våben. At holde riflen i virkeligheden forbinder fiktion og virkelighed og giver en dybere forståelse for teknologien. Derfor har Bushmaster XM52 Retro en naturlig plads på danske skydebaner og i samlinger. Hvad er dommen over Bushmaster XM15A2 Retro? Det er meget mere end nostalgi. Riflen bygger bro mellem fortid og nutid og hylder det enkle, robuste design, der gjorde AR-15 til en succes. For samlere er det en sjælden mulighed for at eje et stykke historie i perfekt stand. For sportsskytter er det en læremester, der tvinger dig til at fokusere på det fundamentale. At opnå præcision med denne riffel er en ægte test af evner og giver stolthed. XM52 er et kulturelt fænomen og et symbol på en æra, klassisk, tidløst og gennemprøvet. Uanset om du er til historie, æstetik eller skydeoplevelse, har denne riffel genvundet sin plads i hjerterne hos entusiaster verden over. Den er et ikon, der er genfødt.